Hej, velkommen til den her video her på William West. Og hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det fordi, at min far er ved at slå græs, så det er faktisk lidt irriterende. Men jeg har været ude i Elgiganten, hashtag ikke reklame, og hvad er det, købe noget, fordi det er noget, jeg skal have brugt, eller noget, jeg skal have købt. Og det er fordi, at på det her kamera, der er været mange plads. Fordi jeg havde sådan en SD-kort med 256 GB. Så derfor har jeg været ude og købe det. Så det er lige præcis det samme, som jeg har købt sidste år. Men i dag så filmer jeg faktisk også i 4K. Men det er SD-kort, jeg havde før. Det var faktisk beregnet til HD. Men det her, det er lige præcis beregnet til 4K. 4K, så det er faktisk bare dejligt. Så kan det skrive hurtigt og sådan noget. Det har en, det hedder en V30. Det er sådan, det bliver skrevet hurtigere. Og så har den en... Den har alt muligt. I må gå ind på... Jeg linker ned i beskrivelsen, så må jeg selv gå ind og læse det. Men vi kan åbne det nu, og så skal vi faktisk lige have noget på bordet med. Sådan, jeg har min iPad, hvor jeg lige kan se tingene. Så... Ja, her så har jeg kamerastativet, der står her. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor. Men hernede, sagt. Så skal vi have, så skal jeg åbne det her SD-kort. Så det er et pen Y SD-kort, som jeg også sagde sidste år. På en eller anden måde, så skal man skal faktisk have en saks. Jeg har fået en saks her. Så skal vi, der står nærmest, der er nærmest sådan en klippetegn lige her. Der. Så fik man klippet det af. Det ser sådan her ud. Så kan man åbne. Det er nok lige præcis derfor, man skulle gøre det. Og jeg vil faktisk lade være med at åbne det helt der SD-kort lige nu, fordi at jeg vil gerne beholde kassen, indtil jeg har brugt det her SD-kort helt. Men hvis jeg kan... Det er faktisk bare sådan her, man skal trykke ud. Det er faktisk bare det her, der er plastik. Det er faktisk ret smart, at man ikke har taget mere, der er plastik. Hvordan fuglen åbner? Åh, der er sådan en flap her. Der er sådan en flap. Kom her. Det er faktisk lige præcis sådan her SD-kort, det ser ud. En masse ting på det SD-kort. Som man ikke engang har brug for det til at læse. Jeg putter faktisk lige her ned igen. Sådan her, så har man den her. Den her, det er sådan en, der gør den, sådan der skal gøre tingene, SD-kort større. Og lige præcis sådan noget, jeg ikke har brug for, fordi at jeg har et kamera, som der bruger micro SD-kort. Og det er jeg faktisk bare glad for. Men det var faktisk det for den her video. Men så er det godt, I bare kan gå og se de andre videoer. Og så er det godt, at I også bare lige gå ned og trykke på abonner. Og prøv. Nu kan I måske lige se det. Heroppe, der står der 2 minutter tilbage på SD-kortet. Godt, jeg åbner nu. Så ses bare i næste video her på William West.